Sommer i byen Arendal. Det er vidunderligt varmt, og solen skinner så dejligt. Men det vil snart forandre sig. For altid. Arendal! Byen er helt frosset til. Kold. En sådan brandstorm i juli, hva? Landet er dækket af evig sne. Helt ærligt! Hvis vi ikke snart gør noget, så fryser vi alle ihjel. Skal vi snakke problemer? Jeg lever af at sælge is. Det er ikke det bedste marked for tiden. Jeg mener, det må være... Det kan ikke være nemt. Deres højhed. Hvor pinligt. Altså ikke dig. Jeg mener bare, jeg er pinlig. Du er flot. Og hvad? Hej alle sammen. Jeg hedder Olaf. Hej. Du er hyggelig. Nej. Vi kom ved skævt ind på hinanden. Jeg kan stanse den her vinter. Her! Hold fast. Fart og skønt. Wow. Ned med fødderne. Den er nylakeret. Helt ærligt. Er du født i en lade? Nu skal vi have sommer! Jeg er i dårlig form. Ulve. Doktor! Wow! Er du okay? Jeg er temmelig tyk hud. Jeg har slet ingen hud. Det svimler. Så nuttet. Som en lille bitte enhjørning. Nu skal vi bare lige overleve snestormen. Det er ikke nogen snestorm. Trolddom. Det er min søster. Det kunne du ærligt talt godt have sagt. Pas på. Det er ikke pænt at kaste med snemænd. Wow. Rolig, frygt. Lad nu bare snemænd være. Jeg er rolig. Godt. Helt ærligt. Olaf, du smelter. Nogle mennesker er værd at smelte for. Ja, men det behøver måske ikke være lige nu. Kom så, min ven, hurtigere. Nej. Olaf. Hold ud, venner. Disney's Frost. Jeg kan ikke mærke mine ben! Jeg kan ikke mærke mine ben! Det er mine ben. Hey, kan du ikke lige fange min numse? Ja, det var bedre. I biografen første juledag.